Kartech Danmark fører alle de professionelle vaske- og plejeprodukter til din bil, båd og motorcykel, Waxguard, lakforsegling og autokosmetik. Vi sælger både til private og erhverv, og vores mål er, at det skal være så nemt som muligt at handle professionelle plejeprodukter til din bil, båd og motorcykel hos os og til fornuftige priser. Vores produktsortiment er udviklet helt efter kundernes ønsker og behov, baseret på de tilbagemeldinger, vi har fået fra kunderne. Alle produkter er nemme at bruge og lige til at gå til. De er særdeles drøje, og du er garanteret et godt resultat. Kartech Danmark har mere end 25 års erfaring på området, og vi har ISO 9001-certificering. Vi hjælper dig med at passe og pleje din bil på den bedste og mest skånsomme måde, og vi kan endda love, at du vil nyde arbejdet. Ring til Kartech Danmark på telefon 70 22 78 32 allerede i dag, eller bestil online på kartechshop.dk med mulighed for gode rabatter.